Jeg vil forklare lidt omkring det her valg, der har været i Venezuela i dag. Men også lidt omkring baggrunden for hele den her krise, der har været. Hvad det hedder, som har været fra 2014-15 stykker, og så frem til 2021. Venezuela er nu i et sådan meget skrøbeligt opsving, sådan økonomisk set, men hvad det hedder, står til en meget sådan turbulent politisk situation efter det valg, der var den 28. juli. Og det vil jeg komme lidt ind på. Og så vil jeg også fortælle lidt omkring, sådan, hvad mener venstrefløjen i Venezuela omkring det her valg, altså de forskellige dele af venstrefløjen også. Så det bliver sådan nogenlunde det, jeg vil forklare omkring. Jeg tror, det første, jeg vil sige, det var, hvis vi kigger på, der var jo valg i Venezuela her den 28. juli. Og det var ikke, altså hvis man skal starte et sted, så må man nok sige, det var ikke et helt sådan almindeligt valg. Altså det var et valg, som for det første var med en helt vildt polariseret politisk situation. Og for det andet også en situation, hvor den siddende regering ligesom, og det jeg skal nok komme lidt mere ind på det, men havde brugt ret meget, må man nok sige, apparatet, sådan det lovmæssige apparat til at sætte sig i en meget, meget favorabel situation. Altså bare for at give 2 eksempler. Hvad det hedder, for det første, så hvad kan man sige, alle de venezolanere, der boede i udlandet, der var det varierer lidt, hvor mange, altså sådan tallene for, hvor mange der bor i udlandet, men der er i hvert fald minimum omkring 2,5 millioner stemmeberettigede. Nogle taler om helt op til 4-5 millioner, men uanset hvad, så blev der lavet nogle krav, som var ekstremt hårde for, at folk kunne stemme, ikke også? Så der var endt op med at være omkring 40.000 mennesker, der kunne stemme, eller sådan, altså virkelig, virkelig lavt, fordi man skulle have nogle, for eksempel en ståbsattest og en lang række legale papirer lige pludselig. Det var ikke muligt. Der var også nogle andre ting op til det her valg, altså blandt andet, at, hvad kan man sige, højrefløjen, som politisk sådan i en lang periode, det kommer jeg også lidt ind på, men de havde ligesom kørt en meget, det man kan kalde sådan meget en politisk rute, som var meget sådan med at ikke anerkende sådan på en eller anden måde både præsidentskabet og også ikke anerkende den regering, der sad der og sådan nogle ting. Og ligesom de havde prøvet en række kupforsøg. Men den højrefløj, de fik ikke lov til at stille den kandidat op, de gerne ville. Skal jeg nok også komme lidt ind på. Men det var for at sige, så i sidste ende, så blev det en anden kandidat. Og det er bare for at sige, der var en række sådan, ligesom allerede en meget intens politisk situation op til det her valg. Og selve valgresultatet, det blev så annonceret der om aftenen, meget sent om aftenen den 28. juli. Og ifølge CNE, som er sådan det nationale valgbureau, eller sådan, så havde Maduro, som har siddet der nu i 10 år ved magten, han havde vundet med 51,2% af stemmerne, og oppositionskandidat, ham her, Edmundo González Urrutia, han havde fået 44,2% af stemmerne. Og valgdeltagelsen ifølge de nationale myndigheder, den skulle ligge på 59% af stemmerne. Og de hævdede så, at det var sådan en første bulletin, og den udkom efter, at man ifølge dem havde optalt 80% af stemmerne. Problemet var bare, altså der var flere problemer lidt involveret i det her, som jeg også kommer ind på, men først og fremmest så i Venezuela har man et elektronisk system, som betyder, at du vælger den kandidat, som du vil stemme på,
og du bruger din finger, eller sådan dit fingeraftryk. Så det vil sige, det er faktisk et relativt sikkert system, som gør, at altså, der er ikke nogen, der kan stemme 2 gange, for eksempel. Men CNE, de siger så, altså der er jo mange, der undrer sig over, hvorfor kom de her resultater ikke sådan relativt hurtigt, og CNE's egen forklaring, det var så, at de sagde, at det var blevet hacket omkring klokken 6-7 stykker venezuelansk tid, at der siger de så, at det blev hacket, deres system. De har så ikke kommet med nogle beviser på det. Men der er det i Venezuela, at ved alle valgsteder, og der er der ligesom valgtilforordnede, som fra de forskellige partier, som får en duplet, når det er valgstedet lukker, får de en duplet af, eller en kopi, kan man sige, af selve hvad kan man sige, et register over, hvor mange der har stemt på de forskellige kandidater for hver enkelt valgsted. Og det kalder man valgakter. Og de her valgakter, de skal underskrives af alle kandidater. Og det som der så er, det er, at eller tilforordnede. De tilforordnede skal underskrive dem selvfølgelig. Så de valgtilforordnede skal underskrive alle de her valgakter. Og det der så skete i løbet af aftenen, det var, at rigtig mange folk begyndte at publicere de her valgakter. Og næsten alle dem, der i hvert fald blev publiceret på de sociale medier, de viste i meget høj grad, at ham her, González Urrutia, han havde vundet ret stort faktisk i næsten alle valgkredsene. Også nogle af de steder, som traditionelt har stemt meget, meget stærkt på regeringen. Altså for eksempel sådan et sted som 23 de Enero, som er sådan et slumkvarter inde i Caracas by, også havde stemt på, ham her, González Urrutia. Og det der så skete, det var så, at normalt ved alle de sidste mange valg, der har været i Venezuela, der er der næsten altid sket det, at den her de her valgakter, antallet af stemmer ved hvert valgsted, det er blevet publiceret. Så det vil sige, meget kort tid efter, som regel inden for nogle timer, så er der blevet udgivet nogle meget detaljerede resultater, hvor du kan se alle, helt ned til hver enkelt valgbord, kan man se faktisk, hvor mange der har stemt på hvilken kandidat, og helt ned til de her forskellige kommuner osv. Og der står vi så i den situation nu, at vi er 2 måneder efter, og der er ikke publiceret nogen som helst. Altså hverken de her valgakter, men heller ikke de her resultater overhovedet. Og det er utrolig usædvanligt. Altså man har aldrig faktisk set noget lignende. Samtidig så er der også sket det selvfølgelig, at oppositionen så den samme aften gik ud og sagde, at de havde, de havde omkring 80% af akterne. Og der var 2 forskellige oppositionskandidater, som ligesom var de vigtigste på en eller anden måde. De havde så samlet de her akter, og de havde, de valgte så efter en uge at publicere dem på en hjemmeside. Og der kan man sige, der har jo selvfølgelig været en masse polemik omkring det, altså fordi der er selvfølgelig nogle folk fra regeringen særligt, som så hævder, at de her akter skulle være forfalsket, skulle være et stort falsum, og der er andre folk, der så siger, jamen, de er rigtige, og så videre. Men det, man bare bliver nødt til at se på, i hvert fald uanset, hvad man sådan lidt mener om det, det er lidt, hvad var ligesom sådan regeringens egen opførsel, efter det her skete. Regeringens egen opførsel, du tager tid på det her, ikke? Bare sådan, så jeg ikke kommer alt for, ja. Regeringens egen opførsel, det var så, at regeringen dagen efter, at de her resultater var blevet annonceret, uden at have publiceret hverken de der detaljerede resultater,
eller at have publiceret nogen som helst akter, eller nogen som helst bevisførelser for, at de havde opnået det, de havde nået, så valgte de at lave et stort proklamations- og tildelingsmøde, hvor de gav Nicolás Maduro et kæmpe skyde, for at han skulle være præsident, ligesom sådan for at cementere det. Altså, det er heller aldrig nogensinde sket før. Og endda på vegne af en politik, som kun skulle have 80% af stemmerne, eller sådan. Altså, det er helt uhørt, og aldrig nogensinde set noget lignende. Hvis man sammenligner det med de sidste par valg, der har været i Venezuela, og kigger på blandt andet 2018 og 2013, for eksempel de 2 sidste præsidentvalg, der har været, så kan man se faktisk, at altså i 2013, meget godt eksempel, som var lige efter, at Chávez han var død, der sker der det, at Nicolás Maduro er kandidat mod ham, der hedder Enrique Capriles, og der er faktisk et utroligt tæt valg, altså hvor at Maduro vinder med, jeg tror det er 200 eller 300.000 stemmer, så rimelig tæt valg, og Capriles han går på det her tidspunkt ud og hævder, at der er valgsvindel. Hvad gjorde regeringen så dengang, eller som også er den nuværende regering, og Maduro, og fuldstændig de samme folk, som i dag sidder og sviner opposition til. Det de gjorde dengang, det var, at de gik ud og publicerede alle akterne på en hjemmeside, som Socialistpartiet havde lavet, hvor du kunne se samtlige akter fra alle valg, altså alle distrikter, alle steder i Venezuela, inde på en hjemmeside, og det manede ret hurtigt de her tvivl, der var om valgresultatet i jorden. Problemet er så bare, i dag der står vi jo i den modsatte situation, hvor regeringen, det bedste regeringen ligesom kunne gøre, hvis den vitterligt havde vundet, det var jo at gå ud netop og så sige, jamen her er alle de her valgakter, det her den her bevisførelse for, at vi har vundet valget. Men det har den overhovedet ikke gjort. Tværtimod. Så har den tydet til en ret hård repression. Der skete det i dagene efter valget, eller faktisk i løbet af meget kort tid efter, at der kom ret store protester i Venezuela. Og jeg vil faktisk sige, i en grad, altså i hvert fald hvis vi taler spontane protester, så var det jo en grad, som man ikke havde set i rigtig mange år. Det var også spontane protester i nogle områder, som traditionelt ikke er, fordi mange af de sådan oppositionsprotester, der førhen har været i Venezuela, har været meget sådan i middelklasse områderne, tror jeg godt, man kan sige. Altså, det har været i det østlige Caracas, i Altamira, som er sådan velhævende kvarter. Men den her gang, der var det jo faktisk omvendt. Der så man faktisk masse protester i de aller fattigste dele af Caracas. I satellitbyerne også, der er rundt omkring Caracas, altså Los Teques, Charallave, Cuba, alle de her forskellige steder så man enorme masse protester. De fattigste kvarterer af Caracas, Petare, Lagunita, alle de her meget fattige områder, så man masse protester, og man så også det man i Venezuela kalder carcelolazo, som er, at man slår med nogle pander på hinanden, og det så man altså selv i de mest sådan stringente Chávez-kvarterer, som for eksempel 23 de Enero og andre, også den by han byggede efter en af de her katastrofer, der var, så meget massivt, må man sige. Og regeringens svar på alt det her, det var at kalde dem fascister, først og fremmest, og var at slå ret hårdt ned. Regeringen anholdt ifølge dem selv, ikke ifølge alle mulige organisationer, men ifølge dem selv, så anholdt de over 2.000 mennesker i løbet af omkring 48 timer. Herunder rigtig mange også mindreårige. Rigtig mange mindreårige. Senere er de fleste af de mindreårige blevet løsladt. Altså, der var lidt over 100 mindreårige, som blev fængslet. Omkring, så vidt jeg kunne forstå, så omkring 80 af dem er blevet løsladt nu. Så det er jo selvfølgelig det igen.
i stedet for ligesom at mane alle de her tvivl til jorden, så er det ligesom på en eller anden måde, de her meget, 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 meget hårde repression, vidner os om, hvad kan man sige, det er så sådan set endnu mere tvivl om det her valgresultat. Og noget af det, der så også sker, det er, at, fordi den her hårde repression, der har været i dagene efter, det er vigtigt at forstå, det er ikke sådan set folk udelukkende, som har begået alle mulige ting. Tværtimod, så er der er rigtig, rigtig mange af dem, der er blevet fængslet, som er fuldstændig uskyldige unge mennesker især, som bare var på det totalt forkerte tidspunkt. Altså, jeg kender personligt en, som stod med sådan en venezuelansk flag, eller sådan, og så sådan ude i et slumkvarter på et tidspunkt bare blev fængslet, eller sådan. Og problemet er også, at rigtig mange af de her folk, de har ikke nogen ret til advokat, til selv at vælge en advokat. De har ikke nogen ret til, altså faktisk ikke engang, rigtig mange af familierne aner ikke, hvor de her folk er. Så det er et kæmpe problem. Men jeg vil lige spole lidt tilbage nu i tiden, sådan lidt for at forklare lidt omkring baggrunden for det her. Fordi, altså, så kan man selvfølgelig tænke, hvordan pokker er vi nået til det her punkt på en eller anden måde. Altså, hvad skete der ligesom med hele den revolution, der var i Venezuela, med alle de sådan, håb og så videre. Hvordan er vi overhovedet nået hertil? Altså, det første, jeg tror, der er at sige, det er, at Venezuela er først og fremmest en petronation, altså et olieland, og er dybt afhængig af olien. Det har det været det har været siden omkring 1920'erne, 30'erne, siden 1930'erne, og det er det jo stadigvæk i dag. Og det har ligesom haft en stor effekt. Jeg vil forklare lidt omkring krisen, men altså, den i starten af sådan det projekt, som man kalder den bolivariske revolution, det var jo fyldt med en hel masse håb. Chávez kommer til magten i 99. Han bliver valgt i 1998, han bliver indsat i 1999, får en ny konstitution igennem med en folkeafstemning, som er faktisk en utrolig demokratisk konstitution. Han forsøgte på rigtig mange måder at redistribuere olierigdommene, der var i Venezuela. Man kan sige, Chávez var ikke sådan en revolutionær socialist på den måde. Altså han var heller ikke sådan antikapitalist. Han kaldte sig socialist og sådan nogle ting. Men det er vigtigt at forstå, at hans projekt var jo ikke at afskaffe kapitalismen. Det var at omdistribuere på en eller anden måde Venezuelas olierigdomme. Det er rigtigt, han senere sådan lidt begyndte at bevæge sig hen imod sådan mere socialistiske tanker, men det er vigtigt også at forstå, at der var mange begrænsninger i det her, først og fremmest. Og det spillede en rolle lidt senere på det, der skete. Men den her store omdistribuering af olierigdommene, det havde jo en masse positive effekter, tror jeg, man også må sige, selvom på trods af alt. Altså for eksempel fattigdommen, den blev næsten halveret imellem 2003 og 2011. Du havde alle de her store sociale programmer også, som du startede med. Både det mest kendte af dem var Barrio Adentro, som betød, at der kom rigtig meget lægehjælp. Blev udstationeret omkring 30.000 kubanske læger i forskellige slumkvarterer. Du havde en masse omkring missionerne, hvor du også startede rigtig mange progressive ting, altså gav en masse uddannelse til en masse mennesker. Du havde på mange måder en rigtig også stor opblomstring af det i det politiske liv, altså med millioner af mennesker, som for første gang nogensinde fik mulighed for at få uddannelse, komme ind i politik osv. Og det så man selvfølgelig også nogle gange, særligt under Chávez, der ligesom på en eller anden måde, der højrefløjen forsøgte at lave kontrarevolutioner. Altså der så man jo blandt andet i 2002, nok var det vigtigste, men der så man først det her kup mod Chávez, der var, som holdt i meget få dage. Ja, det er præcis, ja. Præcis. Og der er jo den her meget
vigtig dokumentarfilm, der hedder, på engelsk hedder The Revolution Will Not Be Televised, omkring hele det, som absolut er anbefalelsesværdig. Ja, det er super. Ja, det er genialt. Senere i slutningen af 2002 og starten af 2003, der sker der også det, at der er arbejdsgiverne forsøger at lave sådan en lockout jo imod regeringen. Og det blandt andet inde i olieindustrien ser man jo blandt andet, hvordan at, altså, de forsøger jo at hele sådan den bureaukratiske ledelse af olieselskabet, som er et statsligt selskab, de forsøger jo nærmest fuldstændig at få stoppet olieproduktionen. Hvor man ser faktisk for første gang arbejderne begynder at gå ind og drive produktionen i, tror det var 90 dage, hvor de driver den. Og man ser besættelser også af en masse fabrikker på det her tidspunkt i 2002 og 2003. Og senere ser man ligesom sådan, hvad kan man sige, højrefløjen bliver ret marginaliseret og bliver taber, altså både en række demokratiske valg, og også nogle af de her forskellige, sådan kupforsøg og opstande og så videre, de prøver at lave. Men samtidig så sker der selvfølgelig også det, at altså, det er ikke for sådan idealisere det, fordi Chávez begår også rigtig mange fejl, og først og fremmest så sådan efterlader han ligesom den gamle, på en eller anden måde, borgerlige stat intakt, hvad det hedder, og der sker jo også det, at han bliver selvfølgelig syg i sådan helt i slutningen af i 2011, publicerer han, at han er ramt af kræft, af cancer, og han dør jo så i den 5. marts 2013. Hvad det hedder, så det, ja, det er ligesom historien om det. Det, der så sker efterfølgende, det er jo, at inden han dør, der anbefaler han, at hvis der skal ske ham noget, siger han, så anbefaler han, at hans bagland ligesom vælger Nicolás Maduro til at blive præsident. Og Maduro er jo en, der kommer sådan lidt fra midten af bevægelsen i høj grad. Så han var tidligere formand for buschaufførernes fagforening. Men han, da han kommer til magten, for det første, at sådan, der er allerede nogle tegn, der begynder på krise i Venezuela på det her tidspunkt. Og jeg vil lige nævne nogle kort tal på noget, altså en del af i hvert fald af forklaringen. Man kan sige, at i 2014 sker der jo virkelig et downturn, eller et stort fald i priserne på olie. Og det er ligesom det, som på en eller anden måde katapulterer den her krise. Men der er ligesom også en hel række problemer sådan under Chávez, som også delvis går til grund for det her. Altså blandt andet sker der jo lidt det, at Chávez investerer rigtig mange penge i uddannelse, sundhed, også delvis i infrastruktur. Altså der bliver bygget rigtig mange, blandt andet i Caracas bliver der bygget en række metrolinjer. Men der sker også samtidig det, og det må man nok også erkende, at Venezuelas afhængighed af olien faktisk stiger i den her periode. Fordi der ikke er blandt andet en omfattende landreform ude på landet, som kan gøre, at Venezuela for eksempel kan producere sin egen fødevare. Der er ikke en massiv investering i ny industri, nye teknologier osv. Og det betyder for eksempel bare sådan noget som, altså statens eksportindtægter fra olie går fra 67, udgør 67% i 98 til at udgøre 96% i 2016. Ikke? Så det er rimelig dramatiske tal. Og samtidig for at give det andet tal, altså den del af hvad det hedder, ikke, altså af BNP, som er skabt af det, man Venezuela kalder ikke-oliesektoren, ikke? Altså den går fra 18% i 98 til 14% i 2012, så selvfølgelig et lidt mindre fald, men stadigvæk sigende desværre for, at man ligesom ikke formår det her. Og der er jo også den anden ting, som er, at man vælger ligesom at prøve at lave sådan en blandingsøkonomi sammen med dele af den private sektor, og man efterlader ligesom kontrollen over vigtige dele af den private sektor, efterlader man
Blandt andet fødevaresektoren, store del af bankerne, og en række andre vigtige ting, dem efterlader man ligesom til en del af kapitalistklassen på en eller anden måde luner, eller sådan. Og i deres ejendom først og fremmest. Og det får selvfølgelig en betydning lidt senere, fordi i 2014, da Maduro er ved sit første år ved magten, han begynder ligesom på et tidspunkt, hvor krisen er begyndt at blive ret tydelig, og først og fremmest så sker der det selvfølgelig, at statens indtægter går virkelig, virkelig hårdt ned, og han forsøger ligesom i en kort periode at prøve blandt andet ved at optage mere udenlandsk gæld, forsøger han ligesom sådan at holde den her levestandard. Og så senere, særligt fra 2018, der slår han over i en meget, så der er nogle folk, der kalder det neoliberal, det ved jeg ikke helt, om jeg vil sige, men han slår i hvert fald over i en meget, meget, meget højorienteret, sådan økonomisk højorienteret retning, ikke? I august 2018, der bliver der godkendt sådan en special lov, sådan en økonomisk pakke, hvor at der er en lang række ting, altså blandt andet annullerer man i praksis alle overenskomsterne i 2018. Man går ind og så fastfryser de offentlige ansattes deres løn bliver fastfrosset. Man laver et dekret, der hedder UNAPRE. Man laver også en række specielle økonomiske zoner, hvor at blandt andet iransk og tyrkisk kapital ligesom sådan kan operere uden særlig meget sådan venezuelansk lovgivning. Så laver man også et stort projekt i den sydlige del af Venezuela, som hedder Arco Minero, hvor at stor del af hæren får lov til at komme ind og udvinde en masse mineraler. Og det er et sted i Venezuela, hvor at Chavez faktisk altid sagde, altså alle folk vidste ligesom godt, der lå rigtig mange mineraler, rigtig mange ædelsten, alle mulige ting nedenunder jorden, men Chavez, da han var ved magten, skrev faktisk direkte, at han mente, at det ville føre til en så stor, både sådan menneskelig og økonomisk, og også økologisk sådan katastrofe, at han ikke ønskede at gøre det. Men da Maduro han kommer til, så går han ind faktisk at gøre lige præcis det. Og alt det her, det er ligesom en masse ting, som gør, at særligt fra 2018, der vælger Maduro ligesom først og fremmest at lade arbejderklassen faktisk betale for krisen. Og det er det, der forklarer, at han har mistet helt massivt stor opbakning. Vi ved selvfølgelig ikke, hvad de præcise valgresultater er, eller sådan, og man skal også passe utrolig meget på at stole på den her opposition, som er ekstremt højreorienteret. Men det er klart, at det er forklaringen på, hvorfor han har tabt så utrolig stor popularitet. Altså man skal huske på, at da Chavez dør i 2012, der bliver han jo genvalgt nogle måneder inden han dør, faktisk i oktober 2012, med over 8 millioner stemmer, med altså den suverænt største valgsejr, han har haft på det her tidspunkt. Og hele den politiske kapital, den får Maduro i løbet af de sidste 10 år sådan set smadret, eller mindre. Men det betyder også, at en stor del af hans regering, i hans regering var der jo sådan, inden for chavismen var der jo sådan meget forskellige grene, og sådan hele den civile del af chavismen, den blev mere eller mindre sådan smidt ud, eller gik, eller og i dag udgør en eller anden form for venstre opposition. Altså der var en lang række af de der tidligere ministre, sådan en som Héctor Navarro, sådan en som Jorge Giordani, som var finansminister en årrække, lang række af de her vigtige, eller sådan forholdsvis vigtige folk, de blev mere eller mindre sådan kørt til siden.
Men først og fremmest sådan også i arbejderbevægelsen, og nu kommer vi lidt over til det her med venstrefløjen også, og hvad den ligesom gør og siger og sådan nogle ting. Så har der været ret stor modstand mod hele den her drejning. Det skal lige siges, inden vi kommer til det, så skal det lige siges, samtidig så er det jo heller ikke fordi den her højrefløj, der er i Venezuela, udgør noget som helst alternativ politisk. Ham her, der tilsyneladende har vundet, er en mand, der hedder Edmundo González Urrutia, og han er sådan set bare sådan en stedfortræder, sådan en stråmand, kan man sige. Fordi han er i virkeligheden, så er det en kvinde, der hedder Maria Corina Machado, som er hende, der sådan politisk styrer hele det der. Og hun kunne ikke selv stille op, fordi at regeringen igennem Højesteret havde fået lavet sådan en form for det, man kalder sådan en inhabilitering, med nogle forskellige sådan grunde, de brugt. Man kan så sige, problemet er lidt, at hun er i virkeligheden en person, som under en normal retsstat, man sagtens ville kunne forfølge. Altså, man vil godt kunne lave en politisk sag, og man vil godt kunne sige, at hun har begået de her ting. Vi tager og ser, hvad en domstol siger. Men problemet er, i Venezuela, der har man ikke rigtig turet det, så man har mere lavet sådan en administrativ løsning, hvor man sådan administrativt og byråkratisk har prøvet at skubbe hende ud, i stedet for at tage sådan en rigtig konfrontation. Altså, hun er en kvinde, som i 2020 anbefalede at stemme på Trump ved præsidentvalget i USA. Hun er også, altså hun bliver fremstillet herhjemme, som om hun er sådan frelseren og sådan nogle ting. Jeg skal bare være klar over, altså i 2019, der anbefalede hun udgjorde den absolut mest sådan hardcore, radikale del af oppositionen. Hun anbefalede åbent, at der skulle i gang sættes en invasion af Venezuela i 2019. Og det var ligesom hendes banner, eller sådan, det var først og fremmest hendes forhåbning, ja. Så det er bare for at sige, at man skal absolut heller ikke have nogen, samtidig med at vi selvfølgelig skal kritisere de her forskellige ting ved Maduro-regeringen, så skal man absolut heller ikke have for mange forhåbninger til hende. Og først og fremmest ham her, Edmundo, som blev valgt, har først og fremmest faktisk, tror jeg, fået mange stemmer, fordi, for det første, fordi han er sådan han fremstår som sådan en meget mere sådan afslappet person. Og først og fremmest så lige nu i Venezuela, der er simpelthen en så stor fortvivlelse over den siddende regering. Så der er rigtig mange, der har lavet det, man kan kalde sådan en voto castigo, ikke? Eller sådan en strafstemme, ikke? Altså at de har stemt på ham, men det er ikke ensbetydende med, at alle folk lige pludselig er blevet sådan rablende sådan Trump-tilhængere eller sådan højreorienterede, fordi hende her, hun er vitterligt, altså hun er på linje med ham her, de har fået i Argentina, siger ham her Milei, altså hun er ekstremt højreorienteret, og hvis hun kommer til magten, så er der slet ikke nogen tvivl om, at hun vil indføre et endnu hårdere sparekur og aftaler med IMF og så videre, så det skal man også være klar over. Men for lige lynhurtigt at vende tilbage til det her med venstrefløjen. Det er nok det, jeg kommer til at slutte på, fordi ellers tror jeg, det bliver for langt. Altså venstrefløjen er, rimelig svag i Venezuela, desværre. Venstrefløjen i Venezuela, store del af den var en del af, kan man sige, af regeringspartiet eller regeringsbevægelsen. Man skal huske på, sådan chavismen var en meget, meget bred bevægelse, hvor der var alt fra altså sådan ekstremt højreorienteret, eller undskyld ikke, chavismen var en meget bred bevægelse, hvor der var alt fra sådan socialdemokrater, og endda også lidt højreorienterede socialdemokrater, og så helt ud til sådan venstrefløjen, ikke? Og derfor så var chavismen også sådan ligesom en intern kampplads på mange måder, og en diskussion, og der var rigtig sådan set en meget, meget åben situation i løbet af det meste af nullerne, hvor det godt kunne have tippet forskellige veje. Men i løbet af de sidste par år er der flere og flere grupper, der ligesom har skiltes med regeringen. Det startede i 2017 for første gang, hvor der var en mand, der hed Eduardo Saman, som var tidligere minister under Chavez, som stillede op til et borgmestervalg i Caracas. Og så
desværre ikke blev valgt, men han fik trods alt nogle stemmer og prøvede at bygge noget ud af det. Det lykkedes ikke. Så var der i 2018 var der en række også bevægelser, vigtige bevægelser. Der var både i bønderne, de landløse bønder, fattige bønder ude på landet også. De lavede en enorm bevægelse, demonstrationer, hvor de lavede sådan en march, som de kaldte Marcha Admirable, som gik helt nede fra områderne nede omkring Barinas, det vil sige meget, meget langt væk, og så helt op til hovedstaden Caracas. Og krævede nogle forskellige ting af regeringen, som desværre regeringen ikke overholdt. Så har der også været andre vigtige ting. Har der selvfølgelig været Kommunistpartiet, Venezuelas kommunistparti, som ikke var sådan et enormt stærkt parti på nogen som helst måde, men som trods alt havde en eller anden tilstedeværelse. De sammen med nogle andre forskellige folk, de anbefalede i 2018, var de meget tæt på ikke at anbefale Maduro, men valgte så at lave sådan en bindende aftale, som han underskrev, hvor de ville have en hel masse ting gennemført, og så valgte han bare overhovedet ikke at gøre noget som helst af det. Og så skete der så det, at de i 2020 til parlamentsvalget for første gang valgte at prøve at stille op. Og de valgte så at stille op med en række andre, faktisk åbne deres valglister, for at andre venstreorienterede organisationer kunne stille op sammen med Kommunistpartiet i noget, de kaldte APR, Alianza Popular Revolucionaria, Alternativa Popular Revolucionaria, ja, så det revolutionære folkelige alternativ. Men det gik også, det forsøgte de under nogle ret svære vilkår, skal det også siges, fordi de var blokeret for mere eller mindre alle medier, så hverken højrefløjens sådan private medier ville tale med dem, eller statens medier overhovedet ville tale med dem. Så en rimelig svær situation. De fik 2,7% af stemmerne, som ikke på nogen som helst måde var noget stort resultat, men som trods alt gav dem et medlem af parlamentet. De burde nok have haft nogle flere, men der var nogle forskellige sådan, valglove, som åbenbart gjorde, at de kun fik en. Men uanset hvad, så efter det, så er der så sket det, at regeringen bureaukratisk er gået ind og faktisk kuppet rigtig mange af de der partier. Og så tænker jeg, hvordan kan man bureaukratisk gå ind og kuppe et parti? Jamen det kan du ved at gå ind og overtage deres valgregister, eller deres sådan juridiske persona. Du mener deres medlemsregister? Ikke deres medlemsregister. Altså det svarer lidt til, jeg kan give et eksempel for at forklare det. I Danmark, der har alle, partier, de har jo et bogstav for eksempel, ikke? Enhedslisten har liste Ø, Socialdemokraterne har liste A og så videre. Hvis jeg så går ind via Højesteret og fratager Socialdemokratiet retten til at bruge liste A, og i stedet for giver det til nogle andre personer, så er vi jo lige pludselig ude i en lidt mærkelig situation, ikke? Fordi så tror folk, at man stemmer på liste A, men man stemmer i virkeligheden på nogle helt andre. Og det er det, de har gjort i Venezuela, ikke bare med Kommunistpartiet, men også med Tupamaros, med PPT, med alle partier, der lå til venstre. Og hvorfor har de gjort det? Men det var selvfølgelig klart, fordi det var en forberedelse til det her, der skulle ske i år, nemlig præsidentvalget, fordi de var hunderede for, at hvis der kunne komme en kandidat til venstre for dem, de vidste, at vedkommende ville sandsynligvis ikke vinde, men hvis vedkommende kunne tage 5, 7, 8, 9, 10% måske, så ville det jo splitte, kan man sige, den chavistiske stemme op i to. Og derfor så gjorde de alt for overhovedet at eliminere det fuldstændig. Så det er også noget, der hører med til historien. Jeg skal slutte nu, men man kan sige, det der så er sket nu, det er, at ham her Edmundo, han er, som er oppositionens kandidat her, han er jo flygtet til Spanien for omkring, jeg tror det var 1,5 uge siden, 2 uger siden, ikke? Han var skjult sig på den hollandske ambassade, og så bagefter på den spanske ambassade, og så flygtet ud af landet mere eller mindre. Maduro har brugt højesteret til ligesom at lave det, han kalder en revision af stemmeoptællingen. Problemet er så bare, altså for det første, der er stadigvæk ikke udgivet overhovedet nogen detaljerede resultater her 2 måneder efter.
For det andet, der er heller ikke udgivet nogen som helst transparente, eller sådan, hverken de her akter, eller noget som helst, som overhovedet kan understøtte det her. Så vi ved faktisk ikke, og det er jo det, der er det vilde ved det her, det er, vi ved jo faktisk ikke reelt, hvad det her resultat er. Altså der er kommet, de har sagt nogle resultater, men der er ikke nogen som helst former for dokumentation. Der er ikke nogen, der har fået lov til reelt at være med. Hele den her revision, der har været inde i højesteret, er sket totalt bag lukket der. Så det vil sige, der er ikke noget transparens realitet for det. Og altså de meldinger, jeg får fra sådan forskellige politiske kammerater og sådan noget, er, at der er den repression, der er på et meget vildt niveau. Altså, og helt indtil, at folk er bange, kan være bange for at rende rundt med deres mobiltelefoner, fordi hvis de har et eller andet på WhatsApp eller sådan noget, ikke? Og de så bliver stoppet i en militær kontrol. Og jamen, det er nok cirka det, jeg vil sige. Man kan så sige, så Venezuela står en utrolig svær, altså de almindelige mennesker, fattige, arbejderklassen, står en utrolig svær situation, og deres egne organisationer er rimelig svage, og er også under ret hårdt angreb. Der er blandt andet en kampagne, der hedder For løsladelse af arbejderne, som er sådan en kampagne, der handler om at få løsladt fagligt aktive, som det er jo vigtigt at støtte på en eller anden måde. Og samtidig, og det vil jeg slutte med, så er det jo også vigtigt samtidig, selvom der sker alle de her ting, på den ene side støtte Venezuelas venstrefløj, der står i en rigtig svær situation, og på den anden side selvfølgelig gå imod alle former for forsøg på, ligesom at USA skal intervenere. Fordi vi skal jo selvfølgelig heller ikke glemme, at for eksempel sådan en som ham her, Erik Prince, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ved, hvem han er. Nej, det er den tidligere stifter og indehaver af Blackwater. Ved I, hvad Blackwater er? Ja, der er nogle, i hvert fald nogle stykker. Altså, det er jo det her gigantisk store eller såkaldte sikkerhedsfirma, som i virkeligheden er en legehær, der spillede en fuldstændig afskyelig rolle i blandt andet Irak. Men ham her, Erik Prince, han har igangsat intet mindre end en indsamling til at begynde at lave paramilitære aktiviteter imod Venezuela. Og det er jo en vild udvikling, som vi jo selvfølgelig også står med den opgave, også at skulle gå imod, samtidig med, at vi selvfølgelig er imod Maduro-regeringens repression, dens autoritære tendenser, etc. Det var det, jeg vil sige.